så er vi på roskampagne med Helle Thorning. Hun er kommet til byen. Så det er et hav af socialdemokrater og en masse røde roser, der står hernede. Det er næste sidste dag. I morgen er det valg, så det er de sidste stemmer, der skal flyttes. Det går rigtig godt, folk er rigtig glade, og folk går helt amok over at se Helle og alle de roser her. Men Lotte og Peder og Dan er også rigtig gode til at komme ind og lige få givet roser deres folder med og sidde og sige, husk at stemme i morgen på mig. Udover det har vi i dag også været ude og køre i busserne og givet gratis klippetur, gratis tur til de forbipasserende, dem der kørte i busserne. Det gik også rigtig godt, folk var rigtig glade for os, og det var en rigtig god kampagne. Jeg tror, vi har flyttet rigtig mange stemmer i dag, så det får vi se i overmorgen, når de personlige stemmer kommer, og jeg er sikker på, at alle vores 3 kandidater kommer med ind. Værsgo, Lotte. Var helt med.